Velkommen til endnu et afsnit med Geo. Og vi er hen ved endestationen af vores episke. Vi ventede med at starte optagelsen, til vi var inden, fordi det går nok en kedelig tur. Ja, den er rimelig lang. Den er rimelig flækkerne alligevel. Og da jeg skal bare finde diamanter, jeg ved, så der kommer der. Yep, tada! Turen tager sådan cirka 6-7 minutter at køre i minecart, og det er bare stift. Virkelig. Yes. Men nu skal vi til at lave fortællelsen på den her, fordi vi skal langt væk. Det kunne være fedt, hvis du kunne finde en mesa biome eller en episk biome. Det kunne være nice. Hvor er du mine hurtigere end mig? Hvad er din efficiency? EV. Det er også den, jeg har. Det ved jeg ikke. Det er bare... Vi mener sgu lige hurtigt, tror jeg nu. Det gør vi også. Selvfølgelig gør vi det. Det er den samme. Hvad har du? Unbring 3 år? Ja, og Fortune 3. Okay, jeg har sådan ekstra Fortune med, så jeg ikke bruger den på det. Jeg har kun en nu. Efter det blev så billigt at reparere dem, så har jeg bare en. Ja. Nå ja, okay, det kan du så også bruge. Satan i helvede, der kommer noget at lave. For helt vildt. Hvis der kommer diamant. Nej, vi skal huske at branch mine også jo. Og sætte fakler og sådan noget, så vi... Hvis der kommer diamant, så er det 50-50. Så der var en, der huggede det med Fortune 3, og så det løb. Ja. Så vi gør det? Jo, lad os gøre det. Altså, det er sjovt. Undtagen, hvis vi minder ud til siden, og fuck det, så beholder vi bare. Bare den her i midten. Så har vi hver vores side af branch mine også. Ja, det er det. Så kan vi bare tage lootet eller lige meget. Ja, vi skal også huske branch mine jo. Nå, men jeg tænker bare at lave sådan en lang gang, og så gør det bagefter. Nå ja, okay, jo, godt over igen. Det skal bare branch mine. Ja. Du tager venstre side. Jeg kan bare lige gerne, du ved, der var ikke noget den anden side. Og branch mine i, der er bare en stor hule, ikke? Så det er sådan, jeg tager mig her, du, det er næsten nemmere nu. Ja. Vi er smækken ind her nu. Vi skal også huske at eventuelt blokke de indgang til den her vej af, sådan så ikke at der kommer en mulig lort løvende ind på sporet. Ja. Det bliver luksus, det bliver flækkeren, det bliver mega lorteren. Det bliver fucking smukt. For helvede, så der er allerede kommet lort ind nu. Alt det lort. Fuck nu ud, mand. Du er ikke inviteret. Du er ikke Maze. Du er ikke Maze Blame, mand. Du må ikke komme ind. Lave igen, mand. Altså, hvad ved I? Hvad ved I, mand? Hvad kan ikke? Du må ikke sætte dem på jorden, så efter så... Jeg må ikke sætte mig på jorden. Ja, faklerne. Nå, hvorfor ikke? Fordi så der skal være spor, jo. Vi skal bare gøre det klar til... Okay. Det er rigtigt, vores minecart. Tænker ikke lige over. Så lave en lille station der og sige, okay, her der kan du sgu enten vælge at sejle videre ud i helvede, eller stå af og tage outposten. Bare sådan lave sådan et skilt, hvor der står outpost 1. Outpost 2, outpost 3, outpost 4. Skal vi starte minu til siderne nu? Det kan vi godt. Vi har allerede minet ud næsten 2. Ja. Hvad for en side vil du have? Jeg tager bare den her. Det ved jeg allerede godt i gang med. 3, 4, 5, 6. Hvor meget miner du ud? Så langt jeg kan nå. 8, 9, 10. Så langt du kan nå? Mm. Hvad fanden skal det sige? Jeg ved ikke helt. Jeg miner kun én blok ud. Jeg miner jo ikke to. Jeg går jo ikke derud. Jeg stikker bare fra hovedgangen af. Det vil sige, jeg står i hovedgangen, og så miner jeg ind i væggen med én blok i hovedhøjde der. Og så når jeg ikke kan mine længere ind, så stopper jeg jo, men der er stoppet noget ligesom her. Så ja, jeg miner. Bare sådan. Nå, men jeg tror du vil mine den der vej, altså bare mine mega langt. Nej, det er ikke sådan noget. Hvorfor ikke? Vi skal jo bare lave den her tunnel her, og så laver vi lige sådan en stik, prøve ud til siden af det, hvis der nu skal et eller andet. Nå, så det er ikke meningen, vi skal mine mega langt den der vej? Nej, slet ikke. Nå. Vi skal jo grave tunnel jo. Så er det noget, jeg misforstod. Det er det, vores primære funktionalitet er, ikke? Lad os tjekke lige det her ud. Det plejer altid at være diamant der, det er der ikke. Rimelig flækker, nå? Ja. Det er det. Selvom jeg har sygt meget iron, så hugger det altid alligevel. Ja, det er meget godt at have lidt ekstra. Vi bruger det ikke rigtig til noget med alt det diamant, vi har. Når det er så billigt at reparere sådan tools igen, så er det næsten ikke... Altså, man er næsten dumt, hvis man ikke bruger diamant tools, ikke? Skal du selv bruge gold, ikke? Jo, jeg er i gang med mine det nu.
Ja. Der er ikke rigtig noget, nej. Så vi miner bare lidt, vi går bare og hygger lidt med noget mining her, ikke? Det kommer lava lige herhenne. Okay. Lava. Lige der. Kæft mand, det klør lige i øret. Åh, shit! Hvad fanden gør vi så med alt det her loot, vi går og miner nu? Så vi... Ej, vi kan ikke engang lave en kist, mand. Vi skal næsten lave en kist, hvor vi kan føre det lige. Nødt til at lave en workbench, vi kan have på os. Og så kan vi lave det om til... Altså kul og redstone og sådan noget, lave det om til blocks. Så. Det er et nice Minecraft-spor det her engang. Jaså, det bliver fandme langt. Fandme, vi skal lige huske toppen her, men. Det bliver fandme langt. Nå, jeg tror du havde taget den derinde. Åh, lige branch mine også. Jeg skal fandme lige finde noget diamant der, altså. Her den anden dag, der minede jeg en helt pickaxe væk, og jeg fandt ikke et eneste stykke diamant. Det var så åndssvagt. Jeg minede virkelig bare rundt. Fuldstændig åndssvagt, og jeg fandt ikke et eneste stykke diamant. Slid en hel diamant pickaxe op, så havde jeg ikke flere diamant pickaxe, men til at låne. Jeg kan huske et GH-afsnit, der fandt jeg 20 diamanter. Jesus Christ, mand. Ja, det var det. Det var bare lavet på en diamant strike, altså. Og det var der, hvor vi ikke havde nogen diamant. Det var der, hvor vi ikke havde fortune og sådan noget. Det var bare diamantblocks, jeg fandt. Lol. Det var really nice. Det var inden for 20 minutter. Fuck. Jeg tænkte bare, fuck, man, så hurtigt har jeg ikke fået diamanter før. Hvis det var en server, så de bare tænkte, ja, X-ray, ses. Nu sætter du det stadig ned i. Du skal sætte fucking op i hjørnet, så. Jeg er vant til det, mand. Jeg er vant til det. Der er loot her, ja. Ja, redstone, det er det, du er vild med. Ja, tosset med den. Yes, og jeg ville med guld, men jeg skal bare guld. Kul er faktisk lige meget, det er bare mere, hvis vi skulle lave nogle fakler undervejs. Grunden til, at jeg godt vil have guldene, fordi jeg skal bruge det til min kæmpe slot, jo. Til ja. Fronten. Jeg skal bruge guld, jeg skal have overvejet at lave guld ved guld inde på min base, i stedet for. Det skal bare være sådan, når de kommer ind til det, skal de bare se, okay. Det her, der er brugt game mode, ikke? Det her, det koster dyrt. Jeg kan også lide, at den her server efterhånden er blevet sådan, så folk tror, vi bruger game mode, fordi vi bare spiller så længe, så alt, hvad vi har, vi er bare... Altså, det vi laver, når vi spiller på den her server, det er, at vi bygger og bygger og bygger, og vi bygger ting, der er rigtig dyre at lave, altså rå træ, fordi det er fedt. Og vi sidder sådan, når vi sidder en weekend, sådan en fredag, sådan, og ikke har nogen planer, så sidder vi bare og spiller ind og hygger. Ja, det er det, folk de tror, at vi bare snyder til os med game mode og sådan noget, fordi alt det guld og sådan noget, vi har, vi do not. Det er 100% legit. Det er det fede, også hver gang man logger ind, bare sådan, I have made this legit. Ja. Ikke ligesom min singles player, hvor jeg snyder helvede til, men det her, det er noget helt andet. Det er fedt. Altså, jeg skulle bruge en skelet-spawner, ikke? Og whoop, det så var den der lige pludselig, ikke? Det var dejligt. Det var skills. Det var fandme skills. How to make a skelet-spawner. Yes. Sådan er det. Ja, sådan er det. Ej, det gør vi ikke herinde. Der er ikke noget cheater overhovedet. Ej, overhovedet intet, ikke. Intet af alt det, I ser i kisterne, der er intet, der er spawnet inden der. Nej. Det er der faktisk ikke. Det er også det, den togbane, vi har bygget, den er også bare vanvittigt dyr, den har taget så fucking lang tid at lave. Så det er bare, ja. For de tror, at det er selv i game mode, den taget lang tid at lave, ikke? Den har taget været 5-10 dage konstant bygning for os at lave med alle de træ, vi skulle altså, samle. Altså, jeg synes, vi var også rimelig gode til at poke hinanden med. Kom nu, vi skal lave den der. Kom nu, mand. Vi skal lave den færdig. Kom nu, mand. Og så, så fik sådan, så tjernet en økse, og så kunne vi lave de her kæmpe træ. Efter man kan lave de her kæmpe træ, så er det faktisk okay hurtigere at farme det træ, man skal bruge til den. Men... Ja, det er jo et af de nemmeste træ at farme. Det er jo de der dark oak, fordi ja. Der ikke er så mange blade på for det meste, ikke? Ja, lige præcis. Men altså, det er rimelig svært at bygge de der høje pæle, fordi man... Man skal hele tiden have mad, og så skal man vente på, at man får liv. Og... Falder ned og dør. Det er derfor, vi begyndte at lave et stilas af sne og sådan noget, men det fik aldrig lavet ordentligt. Så. Oh, ja. Det har vi heldigvis fjernet nu. Vi er færdige med den. Ja, det er det. Vi nu er det kapitel overstået, ikke? Men man kan se, dem, der har den der rail, det er dem, der spiller aktivt. Ja. Dem, der ikke har rail. Jo, Tanser spiller også aktivt. Han er bare langsom med den. Hvor fanden har han egentlig ikke gjort det? Vi skal lige poke ham efter det her. Kan han fandme fået lavet meget andet, synes jeg. Ja, vi poker ham lige og siger, hey, rail, spørgsmålstegn. Det gør vi efter det her. Det er de mest aktive spillere, der har det. Ja, det er den måde, man kan vurdere det på. Altså, man kan stadigvæk gå over til nogen og så se, okay, hvor er deres hus henne.
Det synes jeg sådan lidt nederen. Ja, fordi jeg har markeret, men vi gerne bare lave vejen. Så jeg synes, når man har så ja til at komme ind, så skal man altså også lige tage sig sammen og spille derinde. Man skal jo ikke have ind bare for at være det, man skal være ind, fordi man gerne vil spille, ikke? Ja. Ja, så skal man sige, så vi kan få en anden en herinde i stedet for eksempel. Ja. Hvis nu man alligevel ikke gider, det er jo også okay. Der var en guld der. Fandt du ud af, at jeg er langt væk, så du? Hvad? Du er fandme langt væk fra... Men det er fordi, der er sådan en mine her, så vil lige rundt og kigge. Er min brightness nede, fordi jeg kan ikke se en fis? Jeg kan se dig. Jamen det er fordi, jeg normalt så har brightness nede, fordi det gør det hyggeligere. Men jeg kan bare ikke se en af de der huller, jeg går og graver for efter diamant, så det bliver til at sætte brightness lidt op. Yes. Oh. Kom sorry. Ind og smækker mig ind. Så der bare power EV på hey, den solo. Her. Pas på, jeg mener dit ansigt ud, så du flytter dig, mand. Ja, jamen, der er diamond inde i, så det er godt nok. Er det diamond? Hvor? Inde i mit ansigt. Det er bag, bag de smarte briller, der er bare diamonds. Smarte briller. En byen med briller. Yes. Åh, guld. Yes. Jeg elsker guld. Så alt skal bare være guldbelagt i den her server, altså. Ja, om det, altså lige på så vores kæmpe hus, det er bare, det er ikke andet end guld. Bare guld og lapis, og det er bare, ah, fuck ja, yeah, mand, jeg har diamantlokum, hvad er du, mand, nah, tænker. Når updaten kommer til Minecraft, når kisten er guld, så bliver de også guld, og armor er guld, og alt er guld. Guld, armor er guld allerede. Ja, det er det. Kisten mangler bare at blive dørene og det hele. Det var ikke længe, inden vi har råd til det. Oh, diamonds! Hvor? Derovre. Nice. Er det en share, eller? Ja, det synes jeg. Godt. Husk noget af min resten også. Det gør du imens. Og hvad, du har Fortune 3, ikke? Jo. Godt. Du har ikke nogen diamant på dig for øje, men? Nej. Det kan... Ej, nu har jeg været befyldt. Det er ikke godt. Da-da-da-da. Bare rolig, vi skal nok... Jeg skal nok være færre, bare rolig. Der er ingenting. Færen skulle er. Yes. Jeg skal nok gøre sådan lige for noget labe. Pas dig på, ikke? Jeg skal nok det ryger jeg ikke ned i labe, måske mig selv, men jeg altså det gør jeg ikke. Laben gør jeg ikke, men så der gør. Bare husk lige at smide alle diamanterne, inden du dør brand, ikke? Ja. Bare ligge ned i labe, bare kaste diamanterne op af labe. Red dem, sig jeg elsker min mor. Ja, det er det. Giv hende lige diamanter, det er det sidste, jeg når at give væk. Så er bare død. Der må du få XP der, hva'? 17 diamanter. Lollerflækket, mand. Halvdelen, mand. Det, hvad er det? Det er 8 eller 9, hvad vil du have? Ja, giv mig 8, det er sgu fint, ja. Jeg er ligeglad. Jeg har diamanter derhjemme. Det har jeg ikke. Jeg tror, jeg er den eneste på serveren, der hader at mine. Som sådan. Nej, okay, tak. Så jeg bygger i stedet for helt vildt store ting. Og Tans, han er begyndt at overgå mig lidt i store ting. Det er også derfor, jeg begyndte at bygge mit tårn. Eller det der tårn der, fordi jeg blev kraften ikke blive overgået af ham. Han er jo begyndt at bygge havn vil, og kraft. Du vil bare være lige så stor som din YouTube-kanal altså. Jamen lige præcis, har du set, han har bygget en havn også? En havn? Ja, sådan en kæmpe havn. Kæmpe stor havn. Man kan sige, Tans og dig, det er også jeres spil det her. Så de, altså, I burde tage den der 1-on-1 fight. Jeg skal fandme have mest. Nej, jeg skal have mest. Hvem har flest materialer, men jeg har til gengæld automatiseret alt, ikke? Hvem kan gå mest no-life mode? Så jeg har en kælder, hvor der er maskiner, der laver alting for mig, ikke? Tansen er bare meget alting, han er bare... Så han er bare... Han er samler, ikke? Ja. Shit, så bygger han. Vi burde holde et eller andet... Bygge-event eller sådan noget sjovt. Det kunne være sjovt nok et eller andet dag. Ja. Lav den great. Nu når folk gerne vil have, at det skal være sådan noget public nede, så kan vi godt prøve at se, om vi kan arrangere et eller andet for dem, der er herinde. Ja, de skal bare lave alt muligt spændende shit. Ja. Og det er også farligt med at få folk herind, fordi hvis serveren crasher, der ikke rigtig er ordentlig anti-grief plugins og sådan noget. Det har, vi har jo ingen plugins på lige nu overhovedet. Nej. Så dem vi får ind nu, det er sådan nogle, vi skal stole på. Så går der bare lama i det hele armen og sådan noget, det går ikke altså. Det går ikke.
Fuck, man, vi har bare mange materialer. Oh yeah, baby. Åh, Mærsk er min den her, så. Det var godt. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke får... Pas på, at der ikke lave under. Mine lige under os. Nu har jeg 8 diamanter, ikke? Så går jeg lige i gang. Pas på. Og du har 9 diamanter. Det er rigtigt, ja. Nu har jeg 24, ikke? Yes. 9, det vil sige, at der er 15, det vil sige halvdelen. Værsgo. Yes. Så hvor mange har du? Du skulle gerne have 17. Jeg har 16. Hvor sej. Nå. Det er jo lige tal helvede, hvis det. Jeg har også 16. Er du ikke 17, sagde du? Jamen, jeg har 16 nu. Okay. Så nu går det også. Det går meget lækkert. Nu er vi snart allerede betalt den hjem, den pickaxe der. Yes. Det ved jeg ikke, jeg har repareret mine vildt mange gange. Vi har fundet 32 diamanter, man. Det er nice. Det er lækkert. Det er flækket. Ja, det er det. Og sådan er det. Sådan er det bare. Sådan er det. Men vi er jo efterhånden ved at blive sådan en elite-server, nærmest, selvom der ikke er særlig mange, der spiller herinde. Så der er mange, der taler om den, synes jeg. Jeg hører mange gange sådan, hvad er GH? Hvad er GH? Hvorfor GH? Og GH? Og jeg elsker GH. God server. Det er også dejligt. Det er meget lækkert. Jeg kan også godt se det udefra, altså når altså folk de har materiale, de ved det, de ved ikke hvem der er med i næste afsnit, og hvem de filmer med, om det er solo eller hvad det er. Sådan. Nej, nemlig, man kan filme måske 10 afsnit med den samme person, og så er der en anden med, ikke? Og så er der flere med, og ja. Så laver man et eller andet flækker eller metro. Og vi bygger forskelligt, og hvem er nu kommet med ind, og sådan noget. Det er meget spændende jo, det er lidt mere spændende end bare single play. Det er det, også fordi det bare er så stort, ikke? Der, vi har spillet herinde så længe, off-cam også, så hver gang vi optager indenfra, så har vi næsten lavet, ikke, 10.000 millioner ting. Ja, så tænkte vi bare, hvad fanden er det nu sket? Hvad er det der? Åh, oh, shit! Og så var der nogen, der viser frem, ikke? Og så prøver vi selvfølgelig at overgå hinanden så meget som overhovedet muligt, så at det næsten nærmest ligner sådan en game mode world. Ja. Det er fedt. Det er mega. Jeg ved også inden for min kanal i hvert fald, de elsker også GH. Ja, jeg har også fordi alle mine GH også lidt, man har fået mange visninger. Ja. Det er jo hyggeligt nok, når det er sjovt at lave det, ikke? Ja, lige præcis. Jeg er glad for at lave det også til jer, du ved. Ej, det der, du må fandme ikke gøre diamanter det der med igen. Så du må fandme ikke gøre det der med kun af min sådan der, mand. Jamen, jeg tænkte på, at du skulle også have noget at lave, jo. Jamen, jeg bliver helt forvirret, når jeg prøver min... branch mine ind i noget, der ikke er lavet til dig. Prøv at se, at hun er en... Og det skal være for satan, der. Nå, vi har fundet diamanten igen. Har vi det? Yes. Ah, ja, du må lige se, hvor meget der er, så jeg kan lige splitte den igen. Ja. Det er som om, det spawner mere ofte i de nye chunks. Måske. Maybe not. Would you look at it? Godt så. Jeg har 24 nu. Det jeg gjorde, det var, at jeg skulle regne ud, det var, at jeg lagde de 24 diamanter, jeg havde op der, hvor man crafter, og så højreklikkede jeg bare. Du fik nogle diamanter, gjorde du ikke? Nej, jeg har stadig kun 16. What? Læg de 24 diamanter, du har på dit crafting-område, og så højreklik på den, du har tilbage, og så kast halvdelen. Ja. Så har du 21. Ja. Jeg gider ikke, at vi gider ikke have redstone. Det kan du få. Tror jeg snart, jeg skal til at blokke noget af alt det her med, alle de her ting, jeg... Fuck, vi har fundet meget diamant allerede, altså. Jeg har fandme, vi har fundet 41 stykker. Det er flækket, det er. Det er det. Wow, lava. Wow, lava her også, man. Shit, son. Fuck, hvad er du hen? Nå da. Shit, holy shit. Fucking boo, se. Prøv at se. Start, dernede, gjorde det ikke noget. Dernede, ikke? Dernede, under det der. Man kan ikke se det. Man kan ikke se de creeps og sådan noget, der er dernede. Eller lige mobs, men det der er dernede, det er haters. Så vi skal lige fodre dem her. Fodre de haters hernede. Værsgo, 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 værsgo. Sådan, de er glade nu. Jeg skal passe på med at gøre haters sure. Altså de real haters, jeg ved godt jeg er hater, men altså ikke på den måde hater. Ikke? Altså. Der er de gode haters, der er de dårlige haters. Og sådan er det. Hvad laver du? Jeg bruger din alt her graph. Jeg skal bare gøre sådan her, man. Meget nemmere. Så bare smide gravelet ud, man. Det er lige meget. Det kan bare brænde. Fuldstændig ligegyldigt.
Nå, men vi var faktisk også filmet i 20 minutter. Yes. Så I må have det pisse godt, og jeg håber, I følger med i det næste spændende afsnit af GH sammen med Soda. Yes, det bliver fedt. Gå ind og tjekke hans kanal ud, bare søg efter Soda. Z-O-O-D-A. Yes. Og så husk at like, det er fandme vigtigt. Ja, så vi kan se den lige i zone. Ha' det godt. Tschüss.